Morten blevet afmeldt Jobnet grundet manglende tjek af jobforslag. Punktum. Undertegnede vejleder ham til at tjekke jobforslag snarest for at undgå sanktion. Punktum. Nyt afsnit. Morten trives i praktikken ved Lykstør Parkhotel. Punktum. Han håber på ansættelse efter den 25. januar 2015, når praktikken stopper. Punktum. Morten fortæller, at da han nu arbejder 37 timer, har han ikke så meget fritid, som han havde før i tiden. Punktum. Han vil gerne have mere fritid, og har nævnt for arbejdsgiver, at ved eventuel ansættelse behøver han ikke 37 timer. Punktum. Nyt afsnit. Morten vil ikke hjem at gå efter en praktik, hvis denne ikke fører til ansættelse, og er meget insisterende på at høre, om jobcentret har planer efterfølgende. Punktum. Det har jobcentret ikke. Punktum. Det tages der først stilling til i næste måned. Punktum. Jobcentret er dog villige til forlængelse af praktikken for at fastholde Morten i den gode udvikling. Punktum. Der afventes endelig beslutning hertil. Punktum. Nyt afsnit. Med venlig hilsen. Nyt afsnit. Kurt Larsen. Ny linje. Sagsbehandler.